Hej, jeg hedder Maria Sigård Nielsen, og jeg er kandidatstuderende på statskundskab ved Aarhus Universitet. Og så er jeg også en af de heldige modtagere af Dronning Margrethes rejselegat her i år. Med forbehold for den uvisse coronasituation, så skal rejselegatet for mit vedkommende bruges på et udvekslingsophold i Melbourne til foråret 2021, hvor jeg skal læse på et universitet, der hedder Deakin University. Det her ophold på Deakin University, det vil betyde for mig, at jeg får mulighed for at dygtiggøre mig yderligere inden for mine faglige interesseområder, som primært er samfundsvidenskabelige metoder, ledelse og international politik. Og så vil det forhåbentlig også kunne give mig et mere bredt og et mere internationalt udsyn på statskundskab og politologien helt generelt. Du kører bare. Hej, jeg hedder Dina Sofia. Jeg skriver speciale om detektionsmetoder for eksoplaneter. Mit bedste råd til studerende, der gerne vil gå forskervejen, det er at tage hele dit studie seriøst lige fra start af. Også de ting, du ikke vil forske i. Jeg hedder Sofia Trane. Jeg er forskningsårsstuderende og forsker i kombinationsbehandling af antibiotika og antimikrobielle peptider mod den multiresistente Pseudomonas aeruginosa, som er en bakterie, der særligt rammer patienter med den genetiske sygdom cystisk fibrose. I foråret var jeg i London og arbejdede på Imperial College, og det vil jeg gerne bruge rejselegatet til at dække udgifterne til. I London arbejdede jeg som en del af professor og overlæge Jane Davis' forskningsgruppe, og jeg fik her både mulighed for at styrke mine faglige kompetencer og udvikle mig personligt. Det var en kæmpe oplevelse at være en del af en international forskningsgruppe ved et af verdens topuniversiteter. Mit råd til alle studerende, der gerne vil forske, er at finde et emne, de rigtigt interesserer sig for, og så selv tage kontakt til en vejleder og høre om muligheden for at forske. Det har været en kæmpe oplevelse under min studietid, og jeg vil helt klart tage alle mine kompetencer med til mit videre arbejde. Hej, jeg hedder Charlotte, og jeg læser kandidaten i arkeologi med speciale historisk tid. Legatet skulle være brugt til praktikophold i Tyskland, men det satte covid-19 stopper for. I stedet for har jeg fået lov at være her på Gammel Estrup ved Dansk Center for Herregårdsforskning. Legatet skal derfor i stedet for gå til at tage rundt til seminarer og tage ud og se nogle af de steder, der kunne være relevant i forhold til min forskning i køkkeners funktion og udformning. Et godt råd til andre studerende, der ønsker at gå forskervejen, det er at tage de muligheder, der byder sig, og ikke være bange for at holde sig til. Tusind tak for legatet.